Ja, vi står på springvandet. Vi venter på de andre. Vi står på springvandet der. Det er flot. Men ja, vi er lidt lunge, fordi vi kommer lidt for tidligt, og alle kigger på os, og jeg tror, vi stopper videoen. Okay, så åbenbart er der nogen, der har lavet en lille prank. Det er på opvaskemiddel. Jeg vil sige hej, men min skærm er helt grøn. What the fuck? Nå, hej. Hej. 11. Hvem er du? Jeg er Sebastian. Jeg er den seje også. Altså. Hvad er din helt personlige mening om sæbebobler? Sæbebobler, det er live. Det er simpelt. Det er ligesom æg, ikke? Når du kaster dem i jorden, så smadrer den. Du kan ikke kaste med jorden, vel? Det kan. Hvad synes du om sæbebobler? Hvad? Hvad synes du om sæbebobler? Jeg var også smart på det. De er... Hvorfor er de ikke pink? Er du kendt YouTuber? Ja, jeg gider ikke engang være med på din video. Jeg er for kendt til dig. Wow. Ja. Vi har forstået, vi skal til Kongens Have, men vi skal lige en tier først. Ja. Lige hente en tavle eller sådan noget. Og i Kongens Have, så tænker jeg, at vi spiller lidt Kongens Have. Ja, vi spiller lidt Kongens Have. Det giver mening, så det gør vi. Og Christian, han har simpelthen en kameramand. Det er sandt, der er min kameramand. Ja. Så mit kamera, der er her, men altså, de er lidt store i størrelsen. Så jeg kan godt passe. Ja, det er det. Video. Okay. Hej alle sammen og velkommen til Mason. Jeg har Sebastian med i dag, og vi skal lave Newly Game. Og så har vi Pokémon Trainer. Cristiano Ronaldo på en heldig lørdag. Cristiano Ronaldo med lidt lysere hår. Venter lidt. Der er bare bag ham. Ja. Hvad hedder jeg? Du er Sebastian. Nej, mamma, han Thomas. skal optage tidligere. På mig godt. Så nu er det Road to Maze. Vi står her med selveste Sander Eliassen og Christian Winther. Ja. Shoutout. Og så har vi dem dernede. Link til min kanals maskine. Og de har bedre gear end mig. Bedre end dit jo. Jo, det er. På vej ind i fucking Maze. Hvad sker der? Vlogging FTW. Det er Bermuda-trækken. Nej, det er Bermuda-Mazen. Det var god. Smoke weed every day.